Ja, Kevin, er vi færdige med kaffen? Nej. Men det bliver vel. Var I tilfreds med maden? Ja, han kan bare det, Pjart Hamantro. Ja, så vi skal til at danse lidt igen. Værsgo. En lille ring kan gå. Så alt elsker dig, men alle ting ændrer sig. To rejse væk fra mig.